Så husk lige at blive til slut, fordi der er jo lodtrækning om nogle kort til jer, der desværre ikke rammer, fordi det er lidt svært at ramme for jer alle sammen. Og så til jer selvfølgelig, der også gerne vil have fingrene i boksen her. Den kan vi også trække lod om. Men det tænker jeg bare, det bliver blandt dem, der gerne vil have den. Den er fed. Så er det sådan en bit af hjem, han har fået. Skal vi lige på bukserne på ham igen. Det er sådan en bit en her, vi får. Jeg tænker, vi gør sådan her. Fordi jeg ved, det er noget med... Skal vi se. Nej, ved du hvad. Hvor han er. Shoot. Så skal jeg bare lige høre, om Alex er klar. Det irriterer mig ikke, det er forbandede kommentarer. Men jeg ved, der er fnul at gøre af. Du kan ikke sige, at fucking kommentar. Klar. Træk led om boksen. Det er det, vi gør. Og den er åben. Skal vi lige tænker. Vi har. Ja, det er jo bedre, at jeg ser det, end I gør, tænker jeg. Nå. Første kort. Ibrahim Konate til 99. Hvem var så det, der hedder ham?
Det var Lennart. Tillykke, Lennart. Du fik det første kort. Og kort nummer 2. Allison. Og den er bronze til 50. Har vi næste kort. Joe Gomez ud af 99. Joe Gomez og Allison. Hvem havde dem? Jeg ved godt, jeg trækker den lidt ud. Allison, det var til Mike. Joe Gomez. Martin Markussen. Altså, ret sikker på, at der skulle være 5 kort. Hej. Men der er kun en fjerde, men det er fordi det er en booklet. Det er simpelthen en booklet. Skal jeg lige finde hvad her. Man kan ikke se hvem det er til. Er vi klar på den her? Dietmar Hamann. Det er også til Martin Markussen. Nummereret til 44. Ikke det bedste, men man tager altid en booklet, gør man ikke det? Sygt kort lige ved hjem. Der er ikke flere kort. Jeg ved ikke om det her der tæller for 2. No. Fedt at skrive You Never Walk Alone er monster fedt. Men det var jo egentlig det. Så vi ramte en booklet med Dietmar Hamann. Jeg skulle da ikke være 5 kort? Jo, men jeg ved ikke om den tæller for 2. Det er det, jeg synes, der er lidt mærkeligt.
Det gør det med alle kasser. Med booklet er der kun 4 kort. Okay, så det tæller simpelthen som 2 kort. Monsterfedt kort der. Nå. Booklet. Dit Mohammed til 44. Joe Gomez til 99. Konaté til 99. Og Alisson til 50. Men frygt ej. Vi har fået en lille donation til at lære dig kampen af. God aften alle sammen. Jeg håber ikke I lige ASMR. Sov godt, tøsedreng.